siden, at jeg lavede min første video, tror jeg. Så jeg tænkte, at nu må jeg hellere lave en til. Så ja, jeg vil lave et lille haul for jer. Det skal være et meget lille haul, fordi jeg har ikke så mange ting, jeg har købt her på det sidste. Men det er mit første. Ja. Jeg har været i Matas. Der har jeg købt 2 ting. Og det første er den her. En Eos læbepomade. Og den er økologisk. Jeg tror den kostede 79 kroner i Matas. Men den dufter rigtig godt. Og så ser den sådan her ud. Ja. Jeg kan ikke helt huske, hvad den hed. Det var noget med honning. Sådan noget. Men det er den grønne af dem. Og jeg er rigtig glad for den. Og så købte jeg den her mascara fra Maybelline, som hedder, den hedder One by One. Og den har sådan en lidt stor bryst, lidt. Og jeg synes, den er rimelig god. Den kostede lidt over 100 kroner, tror jeg, i Matas. Ja. Og så har jeg været i The Body Shop, hvor jeg for 2 måneder siden eller sådan noget fandt en læbepomade igen. Og den ser sådan her ud. Fra The Body Shop, og den dufter rigtig godt, sådan meget sødt af nogle bær, eller den har den her farve. Den er jeg også rigtig glad for. Så der vil jeg klart anbefale, at man køber. Og så har jeg i H&M købt jeg den her. Den hedder Smoky Eyes. Den ser sådan her ud. Okay, ja. Og så den var fra H&M. Og så i fredags var jeg ude at shoppe lidt med min mor. Og så var vi i den her butik, der hedder Laura. Og jeg har ikke rigtig været derinde før. Og det var ikke, jeg kunne ikke rigtig lide alt tøjet. Men jeg fandt en kjole. Og den ser sådan her ud. Og den kostede 299 kroner. Og jeg synes, den er rigtig fed. Den er lidt anderledes og enkel. Men jeg kan rigtig godt lide den her kjole, og den er rigtig blå. Og så var den billig. Og så til sidst, så var jeg i Nystrup Øskov, eller Enderø, som den også bliver kaldt. Og der fik jeg mine skattebasser. Og jeg er så glad, at jeg har fået dem. Det er Hunter støvlerne. De kostede 1000 kroner, tror jeg. Og jeg kan få en sok ned i, til når det bliver vinter. Så jeg skal også bruge dem som vintersko. Ja, så det er rigtig lækkert at have fået det overstået. Og æsken er jeg også rigtig lækker. Ja, så har jeg ikke rigtig købt andet lige nu. Hej, Pyt. Hej, skal du være med i video? Ja. Det tror jeg var det. Var det som sådan? Skal vi se, hvad? Farvel, YouTube. If you with me, let me hear you say, hey, how you like that? Hey, you ain't no sound, chilling with the radio.